Clear round for Helena Jemming and Heikeber Budesjø. The time is 71.72. In the arena now we have from Sweden, Johanna Hallberg and Domingo Vigoholm. Standing by is number 85, Andreas Ørning, and number 86, Eva Krav Nielsen. Hvad taler de i Grønland? Grønland? Jeg skulle bare ikke til at sige grønsk. Du Celine. Det er fordi Lille, hun spurgte, hvad taler man i Grønland? Hun har tænkt over, så siger hun bare lige grønsk. Og så spørger hun mig. Men tænker jo heller ikke over det. Det er fordi, det var det samme land, der er det næste, der er skidt lidt. Hvad? Skidt lidt?